Hey, velkommen til den her video. Jeg sidder inde på Chaos MC, og vi er ved at være klar til at åbne. Vi glæder os super meget til klokken 8, hvor vi skal tage imod jer. Jeg vil bare lige, inden vi åbner, lave den her video for at vise en af vores store features frem, som vi synes er super fede herinde på serveren. Og det er måden, som man kan få fat i sukker, blande sukker og sælge sukker til NPC'erne rundt på mappet. Det er et af de forskellige former for narko, kan man sige, som man kan få fat i for at tjene penge. Og jeg vil bare lige vise frem, hvordan det fungerer i den her video, sådan så at I ved, hvad I går ind til, og I er klar til at prøve det af. Og ja, jeg går bare hurtigt igennem det. Løber lige igennem spawn her, ud, og så for at kunne klippe sukker, som er på banen, så skal man have fat i en saks. Og der finder man Dennis, som befinder sig her på byggepladsen. Og der går man hen til ham, og så køber man en saks her for $3.000. Så det kræver lige, at man har lidt i pengepunkten. Og den kan bruges til at hakke sukker, står der. Sukkerrør. Så den køber jeg. Og det man så gør, det er, at man finder noget sukker på banen. Det spawner 2 steder. Der spawner 5 nede i søen her, foran casinoet. Den som ligger hernede. Og så spawner der 15 sukker i grotten. Men den vil jeg selv lade jer derude finde. Fordi der skal jo være noget spænding. Men jeg viser det åbenlyse. Og det er, at der er 5 sukker her. Og måden man klipper dem på, det er, at man går ned med sin saks. Og så højreklikker man. Så står man lige stille i omkring 5 sekunder. Mens prikkerne, de lige går op. Sådan der. Så får man en sukker. Og der kan man se her, at den har kvaliteten i midten. Så det er middelkvalitet. Det er ikke dårligt. Det er ikke skidt. Det er den her kvalitet, som man får, når man får sukkeren her. Når man selv høster den, så får man den her kvalitet. Og jeg tager lige en sukker mere, bare for at vi er klar. Yes, og det kan jeg lige vise jer. Fordi det man så kan gøre med det sukker her, det er, at man kan finde en af flere NPC'er. For eksempel Kevin her. Så kan man klikke på ham, og så kan man vælge skubberi her. Og det er, om man vil forsøge at sælge noget sukker. Og så kommer den her store menu frem. Og der er informationer her i bogen, hvis man ikke ser videoen, hvis man bare kigger med in-game. Så er der relationen her, det er hvor gode venner jeg er med Kevin. Og jeg er ikke super gode venner med ham, kan man se. Det ødelægger lidt min chance for at gennemføre mit salg her. Og så er der de grønne og de røde, som man kan bruge til at ændre prisen. Og lige nu kan I se nede under menuen, at der er 0 chance og $0. Og det er fordi, jeg ikke har lagt noget sukker ind endnu. Så det gør jeg her i midten. Og så siger den, at der er 58% chance for, at jeg får $1.000 for det her sukker. Så kan man se kvaliteten herude og relationen. Og så kan jeg ændre på, hvor meget jeg vil have for det. Og nu kan I se her, at hvor jeg har ændret helt op til 1.500 for et sukker, så siger Kevin simpelthen, at der er 33% chance for, at han vil købe det. Så det vil jeg nok ikke anbefale, men hvis I føler jer heldige, så kan I selvfølgelig prøve det. Jeg, bare lige for at vise det her i videoen, gør det lige rigtig billigt, sådan så at han forhåbentlig siger ja. Når man har valgt sin pris, jeg siger $300, det er super billigt, så er der 93% chance for, at Kevin han siger ja. For at bekræfte salget, så klikker jeg på nederstaren her. Bum. Og så mistede jeg det sukker og fik $300. Og Kevin han siger tak for handlen, og at jeg fik 10
relation til Kevin. Og det betyder simpelthen, at næste gang, som jeg vil sælge til Kevin, så er vi lidt bedre venner. Så er der større chance for, at hvor han siger ja til en højere pris. Men man kan også tjene flere penge på sukkeren, hvis man øger kvaliteten. Og måden man gør det, det er, at man går ud i byen, og så tager man selvfølgelig lige smutvejen her gennem, hvis man kender den. Og så går man hen til tankstationen, og den er her i bunden af byen, ved siden af ghettoen. Og der går man ind og snakker med Theis, som står herinde. Og ja, der kan man købe nogle forskellige ting. Man kan købe benzin, man kan købe Hubba Bubba tyggegummi, og man kan købe svamp. Og det er noget, som man kan blande med sukkeren, for at den stiger i kvalitet. Og bare for at vise den her video, så køber jeg en omgang benzin. Det er, et produkt her, kan man sige, til et sukker. Så en benzin er nok til at øge kvaliteten på et sukker. Det man så gør, det er, at man tager sin benzin, og man tager sit sukker, og så skal man ind i fængslets kantine, hvor der er en røremaskine, som man kan bruge til at blande de her to ting sammen. Så det vi gør, det er, at vi lige løber ind i kantinen. Den er lige her. Og der er det herinde i køkkenet, som man skal ind. Og man skal lige huske på, at der er PvP herinde, så man skal måske have sine venner med til at hjælpe sig. Når man klikker, så kommer den her tomme menu, hvor der står start og annullér og informationen i midten. Den er ikke lige lavet endnu, men den er her, når I kommer ind på serveren. Og så står der, at der ikke er rigtige mængder ingredienser i maskinen her nedenunder. Det er fordi, jeg ikke har lagt noget ind. Og måden man lægger det ind, det er, at man går ud af maskinen, og så klikker man på den med det, man putter i. Så jeg klikker med en sukker, og jeg klikker med en benzin, og så trykker jeg ind her, og så siger den ikke længere, at der er forkert mængde ingredienser. Lige nu så siger den, eller så viser den frem, at kvaliteten den vil stige med 1, når jeg vælger at gøre det her. Så jeg starter maskinen, så rører jeg ud af den, og hvis jeg klikker på den, så siger den, at maskinen er låst, mens den er i gang, fordi at den er lige i gang med at røre ingredienserne sammen. Så blev den færdig, så klikker jeg, og så har jeg simpelthen modtaget det her sukker med endnu bedre kvalitet. Og det kan jeg så gå til Kevin og sælge, eller finde en anden NPC og sælge det til. Og ja, det er sådan det fungerer. Jeg håber, at I kommer til at bruge det, og at I synes, det ser fedt ud. Vi har i hvert fald brugt en god mængde tid på at få det hele til at fungere og til at se fedt ud til jer. Så, men der er selvfølgelig også alt muligt andet byde på. Jeg håber på at se så mange af jer som muligt her klokken 8, til når vi åbner. I skulle meget gerne se den her video, inden at vi åbner. Så ja. Ses til åbningen.